Gutters. Vi mangler stadig foder til Stoichkov, og derfor har jeg lavet alle de her pakker med 3 guldspillere i. Plus en 84x2 og Rare Electrum og Jumbo Premium Gold Pack. Og derefter, så kan vi nok lige lave endnu en af dem her jo. Fordi man skulle da være et svin, hvis man ikke lige gjorde det. Skulle man ikke? Man skulle være et svin, hvis man ikke lige kunne starte dagen med et nummer med Gilly. Lad os bare hoppe ud i det. Daniel Striker. Hej. Skygge! Rare Electrum. Schweiz. Målmand. Ej, det er ikke fucking sommer! Kom nu. Hvad med det? Er det Wirtz? Ja, Wirtz 85. What the fuck, jeg vidste ikke engang, han var med i spillet. 84x2! Hvad fuck er det der? Ohoj! Kom nu med noget godt, mand. Hvem er fra Sverige og Juventus? Oh my god! Kom nu med noget godt. Tyskland. Se dem. Det skal være Kimmich! Kimmich! Yes! I like it very much. It's make me happy and make me feel good. Garne, CDM, er det Partey? Yes. Det er faktisk udmærket for dig. It's good fodder. Kom nu. Ej, det er ikke Real Madrid. Fucking lille bøn! Skotland, center midt. Arsenal. Er det 85? Er det ikke det? Er det 86? Det er 86, er det ikke? Jo, det er sgu en walkout. Kom nu lige en gang, Stuart Little. England, left wing. City, vær Foden. Kom nu, vær Foden. Er det ikke Foden? Nej, det er Grealish. Jeg skal have mindst en spiller, som er over 88 igen, eller 88. Det har jeg bestemt mig for. Hvem er det? Lautaro! Jesus Christ, er det ikke 87? Shit, man. Shit, det er god foder. Det er det altså. En dick. Nigeria. Angriber. Yes. Er det Osimhen? Ja, kom nu. Hvor er det vigtigt, det der, gutters. Kom nu lidt. Oj! Nej, det er sgu da stadig højt rated, er det ikke? Er det ikke? Par i år. Jo, 87! Shit, man! Har vi ikke fået sådan 2 walkouts? Jeg ved ikke, om det var 3 walkouts i streg, eller om det var 2. Gutters, sidste pakke for i dag. 84 gange 2. Kom med den! Kom nu, Kroos! England. Ikke være højre bak. Nej! Det er jo ham hver gang. Er det ikke en dobbelt? Nej, det er det jo så ikke. Det er Trent hver dag!